Shalom Uvracha, assalamu alaikum. Fred og velbehag til alle sammen derude. Mit navn er Peter, og jeg er bagmanden bag Live fra det Hellige Land, bloggen, som kommer frem, når man følger mit navn som URL, peter.kaltoft.me. Og jeg var ude og gå en tur her og tænkte, at nu skulle det være. Jeg vil have en videoblog, eller en videodel på bloggen, hvilket jeg egentlig har tænkt på rigtig lang tid. Der skal jo være noget live, når man kalder sin blog for Live fra det Hellige Land. Men jeg har sådan set aldrig rigtig taget mig sammen, primært fordi jeg var lidt bange for at kaste mig ud i det. Hvad nu, hvis det bliver helt elendigt? Men nu har jeg så besluttet, at så må det første omgang bare blive elendigt, så må jeg lære derfra at udvikle mine evner foran i kamera. Som sagt var jeg ude at gå en tur, og det er her i Ma'ale Adumim, byen hvor jeg bor, som er Ma'ale Adumim, 2 ord. Og I kan se bag mig udsigten, fantastisk udsigten mod den nordlige del af det, der på hebraisk hedder Yehuda, som er en del af Vestbredden. Helt ude i horisonten, der kommer Shomron, Samaria. Så det betyder altså, at jeg sidder i besat Palæstina, eller på Vestbredden, eller i frigjort Yehuda ved Shomron, alt afhængig af, hvordan man nu relaterer til det. På trods af at jeg lige hurtigt nævner de her ting, så er det egentlig ikke, fordi jeg har lyst til at tale så meget om konflikten. Den relaterer nok til dagligdagen. Jeg har mere lyst til at tale lidt om, hvad jeg egentlig gerne vil med min blog. Lige komme hurtigt ind på det. Og så lige fortælle lidt om mig måske bagefter. Kort fortalt så er min blog Live fra det Hellige Land et forsøg på at give lidt indsigt i religion i Israel. Primært Israel, også lidt i Palæstina, men også historisk i forhold til det Hellige Land, altså det man i dag kalder Israel-Palæstina, eller dem på hebraisk kalder den østlige del af Sham, det som udgør Syrien, Libanon, Jordan og Israel-Palæstina. I forhold til det Hellige Land, der taler vi i jødisk tradition og i stor grad i kristen tradition, også i forhold til den vestlige del af Jordan, og så selvfølgelig Israel, Palæstina, sydlige del af Libanon, og så er det sådan set det. Der er det ikke så meget i forhold til, hvem der ejer hvad, eller hvem der er ret til hvad, men i forhold til, hvordan religionerne har eksisteret her og udviklet her, og været med til at udvikle befolkningen og kulturen hernede. Det synes jeg er rigtig interessant at følge lidt med i, men selvfølgelig også, hvordan religionerne virker i samfundet i dag, både for muslimer og kristne og jøder, men også hvordan religionerne igen bliver påvirket den anden vej af politiske udviklinger, primært, men selvfølgelig også kulturelle udviklinger. Det er for eksempel interessant at se, hvordan en religion kan ændre sig, og når man blander vestlige og østlige orientalske jøder, så se, hvordan det bringer jødedom til et nyt niveau, en ny forståelse, og måske skaber en ny form for jødedom, en israelsk jødedom måske. Det er så et senere emne, som jeg kommer mere ind på en gang i fremtiden. Men ja, det historiske aspekt og det nutidige aspekt i forhold til religionernes rolle og indflydelse og hvordan de bliver influeret af begivenhederne. Det er sådan primært det, jeg kommer til at fokusere en del på. I forhold til mig, mit navn er Peter. På hebraisk er det Samuel. Det er det, jeg går under hernede i Israel. Jeg er næsten 37 år. Jeg bliver 37 om et par dage. Så det er helt fantastisk. Jeg er ved at være en gammel mand, eller ældre mand, eller moden. Jeg ved ikke, hvad man er, når man er 37. Ældre end da jeg var 36. Jeg bor her sammen med min kone og hendes 2 børn, mine 2 stedbørn og vores fælles søn, Micha. Jeg har boet her i snart 5 år, 4,5 år. Jeg kommer til i 2010. Ja, så jeg kommer til for 5 år siden. Og ja, det er sådan set det, jeg har min hverdag hernede. Jeg er semi-ortodox jøde, hvis man kan sige det. Jeg praktiserer så vidt muligt. Hvis I overvejer lidt over, hvorfor min skæg er så stort, så er det lige er kommet ud af 3 uger, som slutter af med Tisha B'Av, som er en sørgedag for tempelets ødelæggelse, en fastedag.
Og der må vi ikke klippe os og barbere skæg og den slags. Så jeg har ikke lige fået gjort det i dag, men det regner med, at det bliver gjort, når jeg kommer hjem. Så næste video er lidt kortere. Ja, ellers så er der jo, hvad man som religiøs jøde nu gør dagligt. Man beder, og man holder kosher, altså spiser visse ting, og så videre, og så videre. Så det er sådan set det. Jeg vil ikke gøre det meget længere. Jeg vil bare lige bruge den her video som en hurtig introduktion og et første skridt at komme over den første angst i forhold til at vise mig selv live på video, som nu så ikke er live, når det bliver uploadet til YouTube, men you get the point. Ja, hvis I har nogle spørgsmål omkring jødedom generelt, hvordan det er at være jøde i Israel-Palæstina, hvordan spørgsmål omkring islam her i Israel. Jeg taler ikke så meget om islam på Vestbredden blandt palæstinenserne i det palæstinensiske samfund, men i Israel, som det er det, jeg studerer. Så må jeg endelig spørge løs. Spørgsmål omkring nogle komparative eller sammenlignelige spørgsmål omkring islam, jødedom, historiske spørgsmål, alt muligt, der er med det at gøre. I må endelig spørge og lægge en lille kommentar, og så ses vi forhåbentlig snart igen. Vi har det godt. Hej igen.